Lokaltog byder velkommen i toget mod Hillerød. Næste station, Fjellumstrup. Tryk for stop. Næste station, Hårup. Tryk for stop. Næste station, Ringsted. Næste station, Ringsted Syd. Det er nu, at jeg står i arbejde. Ja.
kunne jeg da godt forestille sig. Sin marker, det er ikke sikkert, der skal være hjemme en rundt. Jeg vil nok have det bedre med at se ved siden af, eller hvad? Ja, ikke? Hvis jeg sådan... Jeg også sender over hende og øjeblikket. Min store, han har en, og trykker han på en knap, så blokerer den selv. Ja, men det er jo ikke hjernbød, der er lidt noget. Men jeg ved med den nye Honda, der er en kammerat, der bor over i Sverige. Han har købt den store nye Honda, den sportsmodel. Han skal bare have en finger på rattet. Så trækker den selv udenom biler og alt muligt, og bremser sig selv ned og alt sådan noget. Altså, nogle gange så længere, når han kører 62 og sådan noget, bare med en finger på rattet og sådan noget, det bryder jeg mig ikke særlig meget om. Yeah. Det må du være lidt om, det synes jeg er lige vildt nok, det der. Nej, det synes jeg er lige vildt nok, det der. Også baseret på, fordi det er et nyt system, ikke? Og vi ved, hvor mange problemer der er med nye systemer hele tiden, ikke? Måske hvad det er, de gør. Der er altid nogle børnesygdomme. Ja, der er masser af børnesygdomme med det, ikke? Det er klart, at vi begynder at snakke om i udstadsområdet med selvkørende busser. Ja. Ja. Men du kan ikke drage ind i, det er midt på kørebanen, det er almindelige vejlige selvkørende busser. Ja, det ved jeg godt. De er jo også begyndt med lastbiler og sådan noget, førerløse lastbiler og sådan noget, der selv skal køre med fragt og sådan noget. Det synes jeg ikke lige helt om, det der. Men jeg kan sige på en eller anden måde, så... Næste station, Morum. Tryk for stop. På en eller anden måde, så kører metroen jo faktisk egentlig heller ikke selv. Der sidder jo nogen ude på... Der sidder nogen ude på med en computer og sidder og styrer det jo. Ja. Og sidder og lægger alle de der ting ind og sådan noget, ikke? Så der er jo nogle mennesker bagved. Så prøver jeg at se, hvad jeg får det i toget der. Ja. Men jeg siger, når han ser det, han råber op. Ja, ja. Han råber jo op, fordi han bryder sig ikke om at se, hvad folk der vil køre med. Mm. Men det er altså ikke lige noget, Benjamin har lyst til at være til. Nej, vel? Sige sådan noget. Ja. Det kan jeg sgu godt forstå. Jeg tænker lige selv, da vi var i Odense, de var ved at prøve at testkøre den, men det åbner jo her. Det ryger ud af munden på, man kan ikke lige se sådan noget. Og det er sgu da også vanvittigt. Ja. Det er ligesom Volvo, der tager chancen, og den allerede begynder at ringe dernede, du ikke? Suser de bare over alligevel. Ja, men selv udenom, det er vist... Og cyklister og sådan noget, der bare skynder sig ind imellem og bumler og, ja. Og over alligevel, ikke? Altså... Det har man hørt, men bare i Aarhus mellem biler og cykler og lidt bælte. Ja. Men altså, tænk på ham før, og så tog ja. Du, eller folk de suser igen og bumler alligevel, og sådan ikke, hvor han rammer ind. Så han har jo mærket for livet, jo, altså. Ligesom alle de der er så dumme at hoppe, altså dem der er så dumme op på skinnerne, så det ene og det andet tog bliver udsat for personforkørsel. Ja, det er det, ikke? Altså det... Der var, jeg så det kunne hen på Svanemølle station, der var der Svanemøllen på et tidspunkt. Jeg tænkte også, hvad fanden er det? Ja. Så var der en anden fyr, der sagde, at der er faktisk en konstruerende, der bliver forhindret ind i at hoppe ned på skinnerne. Ja. Så var jeg den der gruppe, der gik lidt længere frem. Ja. Jeg er glad for, at du ikke kan se det, når de gør det. Hvad er du glad for det? Det var lidt for tæt på, når han, altså vi stod og oplevede en kontrollør, som var ved at prøve at forhindre en i at hoppe ned på skinnerne. Det var lige dårligt nok tæt på, men som passagerer også oplever. Ja, ja, helt sikkert. Det er jo ikke nok, hvad det mærker før, men det mærker jo også ligesom de passagerer, der er med os. Der er jo mange, der bliver ramt af os.
Hold det ikke ser trygt forstå på nært hold som chaufføren gør.